Hej, det er mig, Victor, og Repeat Ninja. ja, vi spiller i vores lag, så let's do this, fuckers! Now when I was a little boy, at the age of 5. Ja, baby. Papa doing. Ja, Habbaring. Jeg kan lige op og lave noget, jeg aner ikke, hvad jeg vil lave nu. Noget vil jeg godt bruge. Det er da flot, Neo. Bor vi i en jungle? Ja, så hvis jeg heller ikke. Creeper! Så kan du bare komme hen og se det. Hallo! Der er creeper. Hallo, Victor, hjælp mig med creeper. Ja, creeper. Creeper. Coming for you. Den er spændende. Oh my god, Victor. Hvad? Kan du lige... Lækker. Hvad har du taget den til? Lækker det der? Lidt. Okay, vi skal lige ordne et lille problem her. Ja. Så lige hurtigt. Så, ja, ikke? Lille pause for helvede. Hvad fanden er der sket med mig? Jeg tror, jeg er fuld. Sikkert. Victor er blevet fuld. Jeg tror bare lige, jeg drukner mig selv. Nå, jeg kan ikke snakke med mig. Hey, det var lige vores lille marker, der var lidt fuld, der lige døde med jer. Ellers så var det bare lige mig, der lige var lidt pissefuld for hovedet. Men ja, jeg er lige blevet kureret med det. Der er lidt. Vent lidt. Vi tager lige noget fra. Jeg skulle ned. Det var bedre. Ralla. Nu kommer jeg ned og dræber dig. I'm coming for you. Ved du hvad jeg vil gøre, Victor? Slå dig. Det er mit kød for helvede. Det med tis. Jeg spiser lige lidt brød. Det går egentlig ikke også at lave noget brød. Jeg har ikke noget brød. Jeg har. Nå, skal vi lave farm? Det kan vi godt. Jeg skal lave en farm. Men vi skal lige lave sådan noget hegnenar, vil jeg sige. Der er lidt brød. Så skal vi lige... Ja. Jeg skal bare lige have noget... Sorry, men nu kommer der altså en mærkelig... En mærkelig en. Ja, en mærkelig en. Victor, vil du have noget at sige? Nej, jeg klarer mig. Jeg har ikke 47. Ja. Jeg er også meget. Undskyld. Sorry. Jeg har sikkert drukket meget cola. Hey, baby. Du har drukket meget. Fuck, jeg får lyst til cola nu. Jeg tror, jeg tager noget bedste video. Nej. Med det der pis. Family til når du knipper en hest. Nej. Knipper en hest? Ja, hvad en hest er det? Ja, det gad jeg godt ud. Frederiks hest. Frederik. Ham der var. Ikke Frederik Jung. Ikke Frederik. Vi får ikke. Han har heller ikke en hest. Det giver ikke til godt mening, venner. Men han kan godt lide heste. Kan han? Nej. Han er også pige. Nej. Hvad? Ikke noget. Så han piller sig i numsen eller hvad? Ja. Det har jeg gjort mange gange. Rigtig lækkert.
Super lækkert. Super lækkert. rigtig lækkert. Det smager Nutella. Nutella. Nogle gange går mig fra Nico i koma, så vi fucker helt ud, altså det beklager jeg. Du skulle lige vende jer til. For helvede, ja. Har du til, altså har du snyd til? Nej, eller har jeg? Vi bruger kun TP, hvis du vil lave snyd til. Ja, det har jeg. Eller noget dig. Eller noget andet. Jeg ved det ikke. Vi kan do too many items på, ikke? Nej. Prøv at trykke på O. Hvad? Prøv at trykke på O inde på din inventory. Jo. Ja, mand. Det plejer jeg ellers. Nej, jeg skal nok være med. Fuck. Hvad sådan det der, ja. What's that? Camille? Eller jeg dræber dig, what's that? Jeg tror også, den bliver lidt bange for dig. Ja, jeg tror også, at dræbe den. Det er klart. Hvis den bliver bange for dig. What's that? Det er med tis. Fuck et pænt hus, vi har, men jeg synes, nej, jo er det pænt. Gå væk! Vi laver altid pæne hus. Nej, jeg laver faktisk altid grimme hus. Victor, jeg kan ikke finde dig. Må jeg tjekke på dig? Må jeg? Ja. Hvad fanden? Hvad fanden? Det hele bliver gråt. Hvad sker der? Det hele er gråt. En bus! Hvad helvede viser din mønserpris? Nå, det var bare dig. Psykopat, det glemte jeg lige. Du kan ikke komme ind i det hus mere. Væk. Er du selv væk, det grimme svin? Okay, lige til du bliver dræbt mig. Jo, det lyder fedt. Det var det, jeg gik efter. Hvem vil du komme ind? Jeg har en hakke. Som jeg vil bruge. Jo tættere på du kommer, jo mere slår jeg dig. Men du kan ligesom ikke slå mig her. Nej. Jeg står her, hvor du ikke kan slå mig. Nej, nu er jeg ved at dø! Jo, jeg har et og et halvt liv. Okay, jeg tror bare, at vi lige holder en lille pause. Jeg bliver slået, baby, jeg skal ind! Ja! Så døde jeg. Små way. Fuck no, man. Nej. Faggot. Er du faggot? Ja, det er du. Sorry. Ej, fuck det. Altså, undskyld. Hold nu kæft. Fucking it. What the hell? Ups. Jeg tror, vi siger hej. Jeg siger hej. For jeg skal have noget cola. Kan vi ikke med mere? Nej, det kan vi ikke. Hej, for jeg skal have noget cola. Hvad siger du, Nico? Altså, hej. Farvel. Smukke mennesker. Og ikke have en god dag. Please, lad nu være med at have en god dag. Se!